Jeg vil gerne bevise kædereglen, som lyder, at hvis vi lader gx være differentiabel i x0, og f af gx være differentiabel i gx0, så gælder det, at f af gx0 differentieret er det samme som f mærke gx0 ganget med g mærke x0. Og til at bevise det, skal vi bruge to definitioner. Definitionen for differentiabilitet, som er, at g af x er differentiabel i x0. At hvis det gælder, så går sekantens hældning mod tangentens hældning, når x går imod x0. Og så også definitionen for kontinuitet, som siger, at g af x er kontinuert i x0. At hvis det gælder, så går g af x mod gx0, når x går imod x0. Og så skal vi også bruge den sætning, der siger, at hvis en funktion er differentiabel, så er den også kontinuert. Og i den her sætning, der antager vi et par ting. For eksempel, at g af x er differentiabel i x0, og derfor skal det her gælde. G af x minus gx0 over x minus x0 går imod g mærke x0, når x går imod x0. Og så antager vi også, at f af g af x er differentiabel i g af x0, som, hvis vi opskriver det, ser sådan her ud. Det går imod f mærke af g af x0, når at x går imod x0. Og så har vi også lige en sidste antagelse, som er, at vores funktion her, den er stærkt voksende i intervallet fra x0 til x. Her har vi x0, og så indsætter vi lige et x her. G af x. Så den er stærkt voksende i det her interval, fordi så gælder det, at g af x minus g af x0 ikke kan være 0. Og det skal vi bruge lige nu, når vi går i gang med tretrinsreglen, hvor vi først opskriver sekantens hældning. Vi har f af g af x minus f af g af x0 og x minus x0. Det er sekantens hældning. Og vi kan bare gå i gang med trin 2 med det samme, hvor vi ganger med 1. Og den ene, den opskriver vi sådan her, for at være lidt smarte. Og her, der er det vigtigt, at vi antager, at g af x er kontinuert og voksende i intervallet her, så g af x minus g af x0 ikke kan være 0, så vi ikke kommer til at dividere med 0. Super. Så har vi det på plads, og kan nu gange de to brygger sammen, og det gør vi bare lige over. Ja, det kan vi bare lige gøre her. f af g af x minus f af x0, der, ganget med g af x minus g x0, og hernede i nævneren, der kan vi også bytte rundt på de to led her, fordi faktorernes orden er lige meget, når man ganger med x minus x0. Og ligesom vi gangede de to brygger sammen før, så kan vi også opdele bryggen nu, så vi får f af g af x minus f af g af x0 over g af x minus g
x0, så ser det mere rigtigt ud, og så ganget med g af x minus g x0 over x minus x0. Super. Nu har vi noget, vi kan bruge til noget. Og derfor kan vi gå videre til trin 3, hvor vi lader x gå imod x0. Og heroverfra, der kan vi se af definitionen for differentiabilitet fra før, at gx minus gx0 over x minus x0 går imod g mærke x0, når x går imod x0. Så det her, det går imod g mærke af x0. Herover der kan vi jo så ikke lade x gå imod x0, eftersom vi ikke har x af x0, men vi har g af x og g af x0. Og her skal vi så bruge den her definition og sætningen, at hvis funktionen er differentiabel, så er den også kontinuert. Og vi har jo antaget, at f af g af x er differentiabel i g af x0, så derfor må den også være kontinuert, som siger, at når x går imod x0, så går g af x også imod g af x0. Så da f af g af x er differentiabel i g af x0, som jo betyder det heroppe, så når vi lader x gå imod x0, så får vi det her udtryk, fordi g af x så også går imod g af x0. Så her der får vi faktisk heroppe fra f mærke g x0. Super. Og det kan vi så gange sammen jo. Så det vi egentlig får, det er noget, som vi gerne vil frem til. Differentieret. Det er altså lige med f mærke g af x0 gange g mærke x0. Men da vores x så er et tilfældigt valgt x fra definitionsmængden for x, eller vores x0 er, så kan vi simpelthen slette alt det her x0 stats og bare skrive x. Gange g mærke af x. Og det er så nu bevist, at f af g af x differentieret, eller er differentiabel i x0 med differentialkvotienten f mærke g af x ganget med g mærke x, som jo var det, vi ville bevise i kædereglen her.